Hej, den her video er til alle, der gerne vil indstille og sætte sin egen pladespiller op. I videoen bruger vi her en Arion TT4 pladespiller som eksempel, men delene, som du ser her i kassen, vil være stort set det samme, også med andre pladespillere. Du har selvfølgelig et støvlåg, en manual, en filtmåtte, strømforsyning, RCA-kabler med stelforbindelse, og så selvfølgelig pladespilleren. En adapter til 7-tommer singleplader med stor udskæring i midten, holder til låget, en headshell med en 2M Red pickup monteret, og til sidst men ikke mindst, modvægten til tonearmen. Vi starter med at montere headshellen på tonearmen. Det gøres nemt ved at skrue headshellen fast til tonearmen og helt uden værktøj. Herefter skruer vi modvægten på tonearmen, som vi indstiller senere. I dette tilfælde er pladetallerkenen lavet i aluminium, og i bunden af den vil man finde selve drivremmen, som skal monteres på motoren. Tag din finger og træk remmen hen over motoren og slip og kør et par omgange med pladetallerkenen for at sikre, at remmen sidder rigtigt, før filmmåtten lægges på. Lad os indstille nåletrykket, også kaldet VTF, som er en forkortelse for Vertical Tracking Force. Vi starter med at fjerne nålebeskyttelseshætten, som sidder på pickuppen. Nu handler det om at finde nulpunktet på tonearmen, altså det punkt, hvor tonearmen hverken tipper til den ene eller til den anden side, men i stedet svæver nærmest i vatter. Når nulpunktet er fundet, skal vi over til modvægten igen. På modvægten sidder der ligesom en lille skive, man kan dreje, uden at den påvirker resten af vægten. Den skal indstilles til værdien 0. Nu kan vi altså tage hele modvægten og dreje de antal gram, som pickuppen foreskriver, som i det her tilfælde er en Otofon 2M Red pickup, som skal indstilles til et sted mellem 1,5 og 2 gram. Er man så heldig at have en elektronisk vægtmåler, kan man også bare bruge den, eller bruge den til at dobbelttjekke, at nåletrykket er korrekt indstillet. Antiskating indstilles efter forskrifterne, som typisk vil være på omkring samme værdi som nåletrykket plus minus. Det gælder altså om at sørge for, at tonearmen er stabil og ikke skøjter. Holderne til støvlåget sættes på, før den monteres på pladespilleren. Nu mangler vi bare at koble AUX-kablet mellem pladespiller og forstærker. Hvid til hvid og rød til rød, og så selvfølgelig stelforbindelsen. Vi sætter strømforsyningen til, og voila, nu er vi klar til at lytte til plader. Men sidder man alligevel og godt kunne tænke sig at gå skridtet videre og opgradere sin pickup og dens placering med en protractor, så kig med her. Vi starter med at udskifte nålen til en 2M Blue fra Autofon, hvilket er super nemt, da man med en 2M Red simpelthen bare kan tage huset, altså der hvor nålen sidder monteret, og pille af og skifte ud med en 2M Blue nål. Men da det ikke altid er en mulighed, så viser vi jer i denne her video, hvordan man udskifter hele pickuppen. Brug gerne en lille spidstang, og gerne mindre end den, vi bruger i denne her video. Uden at presse for hårdt, tager du fat om de små stik, der sidder forbundet til pickuppen, og trækker stille og roligt til de slipper. Tag dig bare god tid til det. Herefter tager du enten en lille skruetrækker eller en vedlagt skruetrækker og løsner skruerne på toppen af headshellen. Herefter kan du forsigtigt afmontere pickuppen. Ha' den nye pickup klar og monter den på headshellen, nu bare i omvendt rækkefølge. Altså, skru den nye pickup til headshellen, før du sætter de små stik fast til den nye pickup. Farverne hvid, blå, rød og grøn matcher farvekoden på pickuppen, så man ikke får sat den forkert på. Herefter skruer du headshellen på tonearmen igen. Nu er vi klar til det næste skridt, som er super vigtigt, hvis du vil have det optimale ud af din pladespiller. En protractor er et værktøj, man bruger til at justere pickuppen fuldstændig. Løsn skruerne en lille smule og ryk stille og roligt på pickuppen, så den sidder i den rigtige vinkel. Har man som her en blyant specielt designet til at blive sat fast på pickuppen, gør det opgaven endnu nemmere, men det er altså ikke et must.
Når man har justeret pickuppen, så den er i den rigtige vinkel, strammer skruerne igen. Vinklen skal indstilles både i yder- og inderposition. Og så er det blevet tid til at indstille nåletrykket igen. Vi finder nulpunktet og indstiller modvægten til de foreskrevne værdier, som i det her tilfælde er 1,8 gram. Så mangler vi bare at indstille antiskalingen, og så er vi klar til at høre plader med en opgraderet pickup. Husk at placere pladespilleren i watter, og finder du det her interessant og vil tage det endnu længere, så tjek azimut og VTA-indstillingerne, som er nålens hovedvinkel i rillen. Det er selvfølgelig også noget, vi kan hjælpe dig med i vores butikker. God fornøjelse.